suggestion. Yeah. You want? Good luck, Lee. What do you buy? Oh. That's what I was talking, yeah, that's our first guy. No. Says. Nope, hold on. So nice. This is right there. Lægger den ret godt til den næste. Jo. Jamen, jeg spiller ikke for oplæg, siger jeg. Jo, okay. Hmm. 26. Six.
til at spænde. Nå, det gør den. Den ligger godt. Den ligger helt meget godt. Det er nogen, der godt kan det der, men jeg kan ikke. Det kunne jeg. Det kunne jeg fint nok. Det skal du bare sige til dig selv. Jeg kan ikke. Seks. Thank you.
svare det samme. Ja, det fik du også. Jeg synes ikke, det er helt tilfreds med resultatet. Undskyld det der. Hvad så? 10 styks. På ingen måde undskyld. Det der, den klarer ikke ligesom ingenting. Ej, det gør han ikke. Det gør han ikke. Det er ikke sådan, det ikke. Den går helt. Har du kørt shit? Okay. Det den ligger stadigvæk i vejen der. Den rammer den. Og det første stykke, der har den direkte ret midt på vandet, så bliver den sådan her. Ja, vi går vel over.
meget risikabel. Den var risikabel. Men jeg skulle have direktør. Godt, det lige blev rettet af der. Nu gør vi så. Det er det, jeg synes, kom den.
trådte den, ikke? Nej, det skulle den ikke have gjort. 8? Ah. Så? 14. Åh, oh, ja. Ej, helt værdigt. Det er forskellen på dig og mig. Ja. Godt. Min blev ud. Jeg skal låne den der. En to. Sådan lige hård med. Så man kan se.
insight også. Hvor er der 30?
dreng, så klapper den. Ja. Det har jeg ikke fået for i dag. 42? Så er en god sag. To gange 42, så er den hjemme. Ja, eller en gange 166. Jo, du må godt. Det kan den godt, men det er aldrig godt. Det er aldrig godt, nej. Jamen, det er jo ikke, at du siger.
Den ramte sgu den anden af dyr. Thank you.
det er lige klart. Ja,
Ikke igen. 4,5 år. Åh. 6. Det var så ikke optimalt. Det var ikke godt nok. Det er tæt på. Men stadigvæk langt fra. Thanks.
ikke så tykke. Den var ikke helt klar om fyrvælse. Nej, så kan man blive indført.
to. Træerne bruger ikke ind i himlen. Hvad laver ham her? Ja. God gang. Det er sjældent, man gør det der. Hvor er det skift? Det kan jeg sgu ikke se. Men man nu kan man se det på Nøgletårn.
Undskyld. Ja, det var nok derfor. Men hold da kæft. Men det er ikke nogen direktør. Hvad fanden kunne man gøre det? Nummer 2. Ja. Karsten, du er generelt. Tak for pizzaen. Velkommen. Tak for i aften. Det kan man ikke komme til. Kom. Undskyld. Bare kom til mig. Nej, kom bare. Nej, bare kom. Du går ikke i gang. Thank you.
også den der. Sikkert. 18. Jeg prøver at få lys. Lige ved at blive trukket over den. Men den gik sgu lige lidt for tæt på den der kejle. Det gør du ikke. Der skulle være kommet først, ja. Den sidder perfekt. Den sad perfekt. Først 4 plus, og så 4 minus. Den er også. Det får du heller ikke noget for. Det får du ikke for. Det var ikke, jeg må få for den anden. Thank you.
den havde tempo. Så tæt på min, den var. Det gør det sgu. Jeg troede for andet, der var god mand. 4. Ja. Det er ikke meget at lave. Det er ikke meget at lave. Man må sgu stadigvæk lidt. Så kan du spille den. Ja, det er det. Kan jeg spille den igen? Det tror jeg, du kan. Ja. Det kunne du. Ja. Det er jo tid at lave. Men må vi lige have plads lidt på den. Thank you.
kommet først. Jeg tror, den er ude med kommet først. Det må jeg ikke have.
Kan du se, hvis den ikke havde været der? Nå, jeg havde været rødt. Jo, jo, det er rigtigt nok, hvis jeg ikke engang havde været rødt, måske. Ja, jeg havde nok bare ikke mig selv også lidt. Det er jo bare spillet hårdt nok. Jeg vil lige prøve, fordi jeg skulle lige have en til et tømme. Det var en forkert overgå. Ja. Det var ellers tæt på. Det er skide svært, jo. Flemming? Men nu gør vi det, fordi at de beder os om. Men du har da ret. Det er faktisk.